Hej, vandtegn! Øhm, jeg havde lige lidt ekstra tid, inden jeg om lidt tager, øh, tager turen til, til Randers. Og, øh, og derfor synes jeg lige, at du skulle have nogle ekstra kort for, øh, for mig i måned. Og den øh, vandtegn, det er krab, skorpion og fisk. Så, øh, øh, så er i hvert fald det på plads. Øh, lad os komme i gang. Det første kort jeg har trukket, det er døden. Og døden handler om en for forandring, at der er noget der er slut, for noget nyt kan begynde. Så så du har altså vinket farvel. Øh, til, øh, til noget i dit liv det kan være venskabeligt det kan være dårlige vaner, det kan være øh, det kan være et dårligt arbejde som du ikke har været specielt glad for øh, der, er, der det kan være et valg af forskellige muligheder alt efter hvor at, øh, at du ligesom befinder dig i, et liv, øh, i dit liv det her det er en generel læsning så, så derfor er det ikke sikkert at det her det lige øh, resonerer på dig men der er, der er altså noget der øh, øh, at man kan sige at du har lukket døren Øh, øh, herover, for at åbne den herover til, øh, til at træde ud i et, øh, et nyt kapitel i dit liv, der skal i hvert fald til at ske noget, noget nyt. Øh, og, og vi kan se, at, øh, at døden han har, han har skåret i rebet, så det er lige før, at, øh, at den her snor den knækker. Øh, så så der, er altså, der, der, der er ligesom en ny epoke, der sker i dit liv på nuværende tidspunkt. Øh, der skal, der skal træffes en beslutning, to svær. Og, øh, og to svære handler om, at, at du føler dig forblændet, du ved ikke rigtig, øh, øh, hvordan du skal gribe det her an. Øh, kvinden har, øh, har, har bindt for, øh, for øjnene, og hun står der og skal skal ramme i i midten, men hun har egentlig allerede taget hendes beslutning, hun har allerede truffet hendes valg, så... så øh, øh, så stol lidt mere på din, din egen intuition og stol på hele den her proces, som, som du gennemgår lige nu, fordi, fordi du er i en rivende udvikling. Fordi der, der, hvor du befinder dig på nuværende tidspunkt her i maj måned, det er, at du er ved at, at gå din vej. Du vender dig om, Øh, for at finde noget, noget nyt og noget, noget bedre til at putte i de her bager. Så du er på vej ud i, i universet, du er på vej ud for at finde ud af, hvad er det, dit liv det skal indeholde? Øh, hvad er det for nogle mennesker? Øh, hvad er det for noget arbejde? Hvad er det, øh, hvad er det der er godt for, for dig? Og, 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 og for ligesom at få afsluttet den, så har jeg selvfølgelig trukket et, et godt råd. Og, og der, der, hvor du befinder dig lige, lige nu, det er, det er i cyklus. Du befinder dig i en cyklus, der er ved at blive, øh, der er ved at blive afsluttet. Og, øh, og det er i, i den her øh, nye cyklus, som du, du bevæger dig ind i, at du skal træffe det her valg, hvor du beslutter dig for at gå. Øh, for at finde ud af, hvad er det, hvad er det, dit liv, det skal indeholde, fordi du vil ikke blive ved med at være der, hvor du befinder dig på nuværende tidspunkt. Og, øh, og, og den måde, at, øh, at du kan komme dig hen på, det er at gå ud i naturen og mærke vinden i dit hår og mærke, øh, jamen i det hele taget alt ude under under den frie himmel, det giver dig altså et mindboost til at skulle træffe den her beslutning. Øh, det var en meget kort video, men øh, det var også bare lige en helt kort indskydelse, Jeg lige fik lyst til at lave en video til dig. Øh, Krabs, fisk og skorpion. Kan I have en fantastisk maj måned? Jeg glæder mig til at se dig igen i, øh, i juni. Ha' det godt. Hej!